Hej og velkommen. Mit navn er Berit Rosenfeldt, og du er landet på min YouTube-kanal. Her laver vi kort og andre papirting. Og i dag vil jeg vise, hvordan man laver et kort, et fødselskort som det her. Så velkommen til, og god fornøjelse. Først vil jeg lige gennemgå, hvad man skal bruge af materialer til kortet. Jeg har noget cremefarvet karton. Jeg har en kortbase, der ser sådan her ud. Den er 10,5 gange længden af et stykke karton, det er 29,7 eller 28. Og så falser jeg, bukker den på midten her. Så har jeg et kortpanel til at sætte ovenpå, som er det, vi arbejder lidt på. Så har jeg et til et skrivefelt indeni. Så har jeg et stykke akvarelkarton til at lave karton til blomsterne. Så har jeg dejen til blomsterne her. Det er den blomst, vi skal bruge. Og det her, det er faktisk et efterårssæt. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan finde den herinde. Hvis jeg er heldig. Der er den. Sådan ser dejen ud. Det er den dej, vi skal bruge fra det sæt her. Det er et fint sæt dejestem her. Der er både lidt blade og lidt blomster og lidt ting og sager. Og man bestemmer jo selv farverne på dem. Så kan man jo lave dem i forårsfarver eller i efterårsfarver, som man nu vil. Sættet har nummer 66, 30, 87. Så har jeg et stempelsæt her, jeg bruger til baggrunden. Der tager jeg den her over, som jeg bruger til baggrunden herover. Den hedder Ledger script, og den har nummer CMS nummer 241. Man kan jo bruge hvilket som helst baggrundsstempel, man kan have lyst til. Men nu tager vi den der. Så har jeg nogle farver. Jeg har valgt at lave den i den samme blå, den der hedder Tumbled Glass. Og så har jeg valgt en lyserød den her gang, og den hedder Sponge Sugar. Så laver vi sådan lidt yndig pigeudgave. Så har jeg min vandpensel, så jeg ligesom kan få farverne lavet. Så har jeg noget til at pynte med. Jeg har et billede her, som er en af de her fotoboot fra Tim Holtz. Han har sådan nogle små billeder, man kan købe. Ellers så kan man jo tage et af Tante Olga, hvis man har lyst til det. Her har jeg et lille stykke blonde til at lægge ind bag ved billedet. Og jeg har noget washitape også. Vi skal jo bruge washitape her i marts måned, så nu kører vi ud med washitape. Så har jeg også noget til at skrive en hilsen med her. Jeg har dog valgt en tekst på dansk, der står tillykke med fødselsdagen. Og en lille dej og en ramme. Men det er bare til hilsen hernede. Der kan man vælge, hvad man vil. Og så har jeg brugt nogle af dem her, jeg har skåret ud lige og lavet sådan nogle dutter med der. Og der bruger jeg noget Glossy Accent til at lave den blank med. Så derudover skal jeg selvfølgelig bruge almindelig lim. Og sådan. Så, men lad os komme i gang. Jeg starter med at lægge selve kortbasen væk, så den ikke bliver alt for beskidt, når jeg nu begynder at arbejde her. Så den lægger jeg lige lidt over til side herover. Så tager jeg den kortbase, vi skal bruge til at arbejde på, og skærer en lille smule ned. Jeg tager lige og skærer en lille smule af den. Jeg tager bare 5 mm rundt. Eller en kvart tomme, hvis man kører tommer. Sådan jeg lige får den en lille smule mindre end selve kortbasen. Sådan. Så har jeg den der. Så lægger jeg den lidt til side. Så tager jeg mit akvarelkarton. Skrivefeltet, det gemmer vi også lidt til sidst. Sammen med kortbasen. Så tager jeg min akvarelkarton, det skal jeg have malet, så jeg kan få lavet de her blomster ud af det. Og der tager jeg mine farver, jeg har valgt her, den blå og den pink. Og man kan tage sådan en lille underlag her, hvis man synes, man ikke ønsker at grise på sin underlag her. Og det gør jeg jo ikke nødvendigvis. Så jeg tager lige og laver et lille bitte stykke her. Det her nede her skal jeg kun bruge til de små ringe, der skal være her. Så jeg skal ikke bruge så meget lyserød. Jeg gør lige sådan der. Og så tager jeg min vandpensel. eller hvilken som helst anden pensel med vand, og så lige tvære det lidt ud, sådan. Så kan jeg lige tage det hår af, jeg også har fået på der, sådan. Og så tværer jeg det bare lidt ud, sådan. Så det er fint med det. Så tager jeg et stykke med den blå her, og tværer ud heroppe. Sådan. Og så tager jeg fat i den, og ligesom kører det lidt sammen, så jeg får lidt mere. Sådan. Det bliver ved med at drille det der hår. Sådan. Så er det også nok med det. Man kan jo selv bestemme, hvor meget det skal have. Jeg synes ikke, det behøver at have mere end det der. Så sådan er det. Og så kan det ligge og tørre, mens vi lige laver, baggrunden. Sådan. Og der har jeg mit baggrundsark her, og jeg har mit stempel her. Og så finder jeg en blok, det kan være på. Man kan godt bruge et stempelapparat, men det kommer så ikke så nøje med det her, fordi vi laver jo en... det er jo bare et baggrundsstempel. Så det ikke, betyder ikke så voldsomt meget med, om det er stemplet fuldstændig perfekt herpå. Jeg tager min lyserøde Sponge Sugar igen, og så sværter jeg mit stempel her med Sponge Sugar. Igen, det her kort kan jo laves i utallige sammensætninger af. Så lægger jeg den på her, og jeg trykker rigtig godt. Sådan. I rigtig mange forskellige farvesammensætninger, så kan det her jo laves, som man nu vil. Så, og så har jeg sådan en lyserød baggrund der. Så kan jeg lige tage mit stempel af. Det gør jeg i en vådserviet, så er det ligesom klaret på med det samme. Der tager bare sådan en baby serviet her. Og så tørrer jeg lige mit stempel af med det. Sådan. Og tørrer det med den her klud, jeg har. Så er det klar til næste gang. På min baggrund her vil jeg gerne lige have lagt noget af mit washitape. Jeg har fundet de to farver her, en lyserød og en lidt mørkere lyserød her, han har sagt. Og dem sætter jeg op. I kan se, de sidder lidt højere op end midten her. Så det prøver jeg lige at se, om jeg ikke kan få til at sidde sådan cirka der igen, ikke? Måske en lille smule længere ned. Sådan. Så sætter jeg den over der, og jeg tager en mere. Sådan her. Den sætter jeg nedenunder. Og de behøver bestemt ikke at være lige lange. Sådan. Så det er fint. Så har jeg min blonde her, som jeg gerne vil have til at sidde herinde under. Sådan der. Der tager jeg et stykke dobbeltklæb på. Det er den nemmeste måde at lime blonder, synes jeg. Jeg lægger lige her, og så lægger jeg et stykke dobbeltklæb her om bag på selve blonden. Et sted, hvor man ikke lige kan... Det lægger man ikke mærke til på den anden side, det her. Sådan. Og så tager jeg dobbeltklæbet af og lægger min blonde kant på. Sådan der. Så er den fin til at ligge der. Så har jeg mit foto, det vil jeg gerne lægge her. Jeg klipper det lige til kant her, sådan at det ikke får alt for meget af det hvide rundt om med. Sådan. Her er det jo sjovest, hvis det er ens egen familiemedlemmer, man har billeder af, man kan printe, ikke? Det har jeg ikke. Så jeg må købe mig til noget familie her. Sådan. Så tager jeg min min sværte. Jeg tager den, der hedder Vintage-foto her. Lige at lave kanten med, hvis man gerne vil det. Igen, det kan man selv styre, om man ønsker det. Sådan. Og så kommer hun til at se rigtig fin ud her. Jeg finder nogle skum tape til at sætte hende fast med. Jeg deler bare lige sådan et stykke skumtape her i to. Sådan. Og så sætter jeg et for oven her, og en for neden. Så er der plads til blonden imellem her. Sådan. Så skal jeg sætte den her. Her. Sådan. Så er vores kortbase færdig, eller panel færdig. Jeg mangler kun at lave pynten. Og i mellemtiden, så er det her nogenlunde tørt. Sådan der. Jeg lægger den her over ved siden af vores kort herovre. Sådan. Jeg kan lige vælge at tørre den her lille smule, så... Sådan. Så finder jeg min dej frem. Og I kan se på de andre blomster, jeg har lavet. Så skal vi se, om jeg ikke kan finde en af de blomster. Det tror jeg godt, jeg kan. Hvis jeg er heldig. Der var den. I kan se på de blomster her, der er der ligesom sådan en ring, og så er der selve blomsten. Og I kan se, ringen den er her på dejen, og blomsten er der. Så ringen skal jeg jo egentlig have lavet i den lyserøde hernede, og blomsten op i det lyseblå. Når jeg skærer blomsten, så får jeg også sådan en ring, eller sådan en cirkel, skåret ud. Og den bruger jeg så bagefter til at pynte kortet med, sådan der. Så nu har jeg taget den lille skæremaskine med, og så håber jeg, at den kan klare det. Så. Vi skal bruge 4 blomster, hvis man vil lave det ligesom kortet her. Og så vender jeg det sådan, at ringen, eller ikke ringen, men cirklen er indenfor, og blomsten er indenfor. Og så kører vi den igennem her. Sådan. Og så får jeg de 2 skåret her. En blomst og en ring. Og det gør jeg så fint. Og så hernede i bunden, der skærer jeg, ringen. Sådan der. Nede i det lyserøde. Sådan der. Så har jeg en lille lyserød ring her. Sådan. Kan I se det? Sådan er det. Og det gør jeg så... det gør jeg 4 gange. Så jeg er tilbage lige om lidt, når jeg har skåret dem cirka. Så skal jeg have sat blomsterne sammen nu, når de er færdige. Der har jeg sådan en lille dims her, den hedder Jewel Picker. Den er flere år gammel, den her. Men den kan sådan ligesom tappe tingene op. Så har jeg lagt en lille smule lim, kan du se, på den her lille stykke papir. Og så kan jeg tage mine ringe hernede. Det er den ring der, jeg skal bruge jo. Og dyppe ned i mit lim her. Sådan. Og sætte den over på blomsten. Så. Så er den færdig. Så mangler jeg lige en enkelt her. Find den ring, der passer til. Sådan. Jeg passer på de der små huller, jeg har inde i ringene, fordi dem bruger jeg til at pynte med bagefter også. Det er et meget sparsammeligt kort, det her, vil jeg sige. Så har jeg 4 blomster. Jeg kan lige give dem sådan et tryk hernede i min hånd, så får de sådan lidt mere facon, end hvis de tager bare enden af den her, og så lige klemmer om med den, så de ikke er så flade. Der er jo ikke rigtig nogen blomster i naturen, der sådan er helt flade, vel? Sådan. Så ser den sådan der ud. Og så gemmer jeg dem, der er hernede i også. Sådan der. Så skal jeg have lavet et en tekst til vores skal jeg lige finde et stykke karton her til det. Ja. Jeg har den her, der hedder har sådan en ramme. Og her bliver jeg nok nødt til at have fat i mit stempelværktøj for at få det her til at sidde sådan nogenlunde lige. Jeg stempler simpelthen rammen først, fordi den er sådan solid, så den er rigtig umulig at se, hvor man stempler bagefter. Så det er rigtig smart at stemple rammen her først, vil jeg sige. Sådan. Og den stempler jeg med blå sværte. Jeg tager den Tumbled Glass igen og sværter rammen op her. Og så lukker jeg mit stempelværktøj. Den her ramme er sådan en, der er lidt rustik, så den er sådan fyldt med lidt huller, så det bliver aldrig nogensinde sådan rigtig, rigtig fint, vil jeg sige. Sådan her var rammen. Så skal jeg have min tekst, og der står der tillykke med fødselsdagen i, og den lægger jeg så inde i rammen her. Sådan der. Prøv at lægge den nogenlunde lige. Hvis jeg kan det, så vender jeg min top om her, så, fordi nu er det jo en helt anden slags, et andet slags stempel. Sådan. Nu ved jeg ikke, om det sidder lige, men det håber jeg. Det kan være svært at se, når man ikke sådan kan komme ind under det. Så stempler jeg det med lyserødt. Det kan godt være, at det skal have mere end én gang. Og lidt skæv er det, men det går nok. Sådan. Det står dog inde i rammen. Sådan. Så kan man vælge at skære rammen ud med dejen her. Sådan her. Eller man kan vælge bare lige at klippe den ud. Man behøver nu ikke altid at skal have en dej til alting. Det er faktisk rigtig nemt bare lige at klippe sådan rammen her. Det er ikke fordi, det tager så frygtelig lang tid. Det er næsten hurtigere, end at skal finde dej frem og maskinen frem og alt muligt. Og det er rimelig nemt at klippe lige, når det er sådan, man har en kant at gå efter. Og er det lidt skævt, så gør det ikke så meget. Sådan. Så har vi fødselsdagsteksten også. Den laver jeg en lille smule brun i kanten rundt, så lægger man ikke helt mærke til, om man nu har stemplet helt lige, eller man har gjort det en smule skævt. Så nu har vi pyntet til vores kort, og så kan vi sætte det sammen. Jeg finder min base her. Sådan der. Og så finder jeg mit kort, som ser sådan her ud. Og for at det skal have nogen sådan effekt, så vælger jeg lige at løfte lidt ved at sætte nogle skumfiduser her bagpå. Sådan. Og her også en. Og så sætter jeg en i midten også. Sådan. Man kan lige sådan give den et lille tryk i hjørnet her, så det er nemt at få de her af, hvis man sådan lige giver den et lille hak der i kanten. Så er det nemt at få dem skilt ad. Så skal vi være sikre på, at vores kort det åbner til den rigtige side. Så jeg lægger det sådan der. Så lægger jeg den der. Så kan jeg tage min tillykke med fødselsdagen, og at sætte hernede, der tager jeg en af de her skumfiduser, og så klipper jeg den over på midten. Sådan der. Så har jeg et par stykker til den her. Sådan der. Ja. Så er det fint. Og så prøver jeg at sætte den nogenlunde lige hernede. Hvis jeg kan det. Sådan. Så skal vi have gang i vores blomster her. Jeg tager lige en pincet, fordi jeg er så fummelfingret, så det er oftest nemmest med en pincet for mig. Jeg tager noget lim og kommer på hernede, og så sætter jeg den, hvor jeg gerne vil have den. Jeg vil måske gerne lige have den der. Så lægger jeg den lige der. Og jeg vil have sådan i træ heroppe i hjørnet, ikke? Sådan. Og så tager jeg en mere af dem der. Så. Og den vil jeg gerne have helt herned til, sådan der. Og så vil jeg godt have en hernede i den anden ende der. Nu er det så sådan, der er ligesom noget skidt på der, så det vil jeg jo egentlig godt have dækket lidt. Så jeg lægger den lige... ved du hvad, jeg lægger den derop, så tager vi en af de andre hen og lægger der, hvor skidtet er. Fordi jeg har de her små runde nogen, som jeg har klippet ud ind i. Dem kan vi sådan ligesom lægge der, hvor vi gerne vil have. Og det er det gennemnemmest, hvis man lige tager sådan et stykke af de her og lægger lidt lim på. Og så kan jeg ligesom tage den her. Nu skal jeg ikke have fat i den der, men en af de store blå her. Og så kan jeg ligesom bare lige dyppe den lidt her i. Sådan. Så er det lim nok. Og her er en mere. De kan være lidt svære at få fat i, de her. Sådan. Så kan man tage den der dims igen. Skal jeg lige se, om jeg kan finde den igen. Der var den. Den her kan man tage. Tag fat i den. Dyb den lidt i limen her. Og sæt den her. Så jeg snupper den med den her. Lægger den lige ned i limen. Se, der var jeg heldig. Og så tror jeg, jeg lægger den hernede. Der er også tre små lyserøde her. Dem kan vi også sådan lige lægge på. Sådan, hvor vi lige synes, vi gider have dem. Der. Så skal jeg lige have reddet det hår der væk igen, der bliver ved med at spøge. Sådan. Hvor lægger vi den der? Ja. Og så kan vi sætte den lyserød heroppe i den anden heroppe også. Sådan, der. Og de ser jo sådan lidt kedelige ud. Der er også en lille lyseblå en her. Den tager vi også med. Den kan vi sætte hernede ved den anden. Her. Der får den lov til at være. Sådan. Så har jeg dem siddende sådan rundt omkring. Det jeg så gør, det er, at jeg tager min Glossy Accent her. Og så laver jeg sådan set... sådan nogle farvede dots ud af den på den måde. Jeg skal lige have åbnet for min Glossy Accent her. Sådan. Sådan. Den er ved at være tom, den her. Men sådan er det jo med mig. Så lægger jeg lidt Glossy Accent på her. Så de bliver blanke. Sådan. Og så bliver de ligesom fremhævet og bliver lidt mere lækre. Man kan også sætte en klat herinde. Det tror jeg har gjort på de andre. Der har jeg sat en klat i midten her. Lige inden for ringen får den en lille klat der. Og så er vores kort færdig. Det er sådan et rigtig fint, meget, meget sødt kort, synes jeg. sådan lidt gammeldags og alligevel lidt moderne i det, synes jeg. Som sagt, så kan de jo laves i rigtig mange farvekombinationer. Den ville også være rigtig sød model til babykort, hvis man har et lille babyfoto herinde. Det er helt klart, så vil det også være passende. Så. Men tak fordi I kiggede med, og god fornøjelse. Og husk at trykke på abonner hernede, eller op på hovedet, der kommer her. Og så husk at trykke på thumbs up, hvis I rigtig godt kan lide filmen og vil gerne se mere. Tak fordi I kiggede med, og vi ses. Hej!